allerførst, så synes vi vil give ordet til vores borgmester, Joy Mogensen, og så kommer der nogle andre på bagefter. Men Joy, værsgo, kom her. Jeg skal bare lige have lidt rekvisitter. Mange tak for ordet, Jørgen. Jamen, som sagt, mit navn er Joy Mogensen. Jeg er borgmester her i Roskilde Kommune, og jeg er utrolig glad for dermed at kunne overbringe jer kommunens officielle store lykønskning med de 90 år. Jeg synes, det er utrolig imponerende, at 90 år kan forløbe på den måde i en forening, som jeg i hvert fald har lært at kende, Himmelev Vedelev Idrætsforeninger, som samlet hele. At I har kunne opretholde fællesskabet herude og engagementet hos de frivillige, som vi jo alle sammen ved, er kernen til at få det til at løbe rundt år efter år. Det synes jeg er utrolig imponerende, fordi at samfundet har jo i den grad udviklet sig igennem de 90 år. For 90 år siden, der var Himmelev jo Himmelev Vedelev, skal jeg jo selvfølgelig sige, både Himmelev og Vedelev hver for sig, selvstændige byer, med selvstændige identiteter, selvstændige lokale fællesskaber. Men med tiden, så er Himmelev i hvert fald vokset meget sammen med Roskilde, og Vedelev er også i høj grad blevet koblet op, ikke kun på Roskilde, men som når jeg møder borgere derfra, også med hele Københavnsområdet på det samme måde som resten af den nye store Roskilde Kommune. Så de landsbyer, de mindre lokalsamfund, som var stammen i at få oprettet foreningen her, de er jo i virkeligheden blevet udfordret af at blive den tætte kobling til resten af omverdenen. Men alligevel, så har idrætsklubberne her kunne overleve, kunne stå stærkt, og også i dag være nogle af de største, nogle af de mest aktive, vi har i kommunen. Der er 90 år på bagen, men der er stadigvæk ungdommens livskraft. Og det er jeg utrolig glad for, både på grund af det her med de lokale fællesskaber, men også fordi jeg synes, at idrætsforeninger, som jeg kender jer her, bærer på en rigtig vigtig indsigt i noget, som jeg, når jeg sådan følger debatten, godt kan blive lidt bange for, at især de unge i dag glemmer lidt. Fordi at når man går på studie, hvad får man så at vide? Så får man at vide, at du skal passe dine studier, du skal lægge en plan, og du skal følge den, du skal vide, hvad du vil. Og man bliver næsten bange for, hvis nu man får lyst til bare lige at skære en lille bit smule udenom. Så man er heldig, dygtig, flittig, får man uddannelse, får man job, så får du at vide, at man skal være effektiv, man skal være produktiv, der er en plan, som man skal følge. Og tænk, hvis nu man på et tidspunkt får lyst til bare at prøve en lille bit smule andet. I familielivet, i vores fritid, der skal man have en interesse. Man skal være dygtig til det. Vi får flere og flere talentkonkurrencer, ikke kun for dem, der har valgt det som en profession, men også bare for os helt almindelige amatører. Og hvor pinligt er det ikke, når man lige træder lidt udenfor, fordi at, man blev lidt nervøs. Eller pludselig, så var der bare noget, der kiksede. Og tænk, hvis nu det også kikser på studiet, eller det også kikser på arbejdet, og livet pludselig føler, som om det hele falder sammen. Hvor er så fortællingen om, at det er helt almindeligt? At det er helt almindeligt, både i den måde, vi lever vores liv, og den måde, vi lever sammen fysisk, den måde, vi udfordrer os selv, både i vores sind og vores krop, at der er det helt almindeligt, at man godt kan lægge en plan, men nogle gange har man lyst til at prøve noget andet. Nogle gange så ændrer planen sig, nogle gange ændrer omgivelserne sig. Nogle gange så kan man ikke det, man troede, men så finder man sammen med nogen, der har lignende udfordringer, og så får man det til at fungere. Det er noget af det, I kan i idrætslivet. I får det til at hænge sammen, både forsiden og bagsiden af medaljen. I viser de unge, at det er i orden at have ambitioner og lægge en plan. Det er faktisk rigtig godt, men det er lige så meget i orden. Nogle gange så er vi fra den. Om det er bevidst ved eget valg, eller om det er fordi, der er noget, der glipser. Så er det ikke tegn på, at verden er ved at gå under. Så er det bare et tegn på, at livet har både en forside og en bagside. Så I har høstet mange medaljer, og det har været fortjent. Det har krævet slid, det har krævet engagement, det har krævet disciplin, men det har også krævet den indsigt i, at livet handler ikke kun om planer, man lægger,
Det handler også om, at man udfører dem, og man reagerer. Man er med i den verden. Man er afhængig af den verden, der omgiver en. Så Roskilde Kommune omgiver også jer, og vi vil rigtig gerne give jer en erkendelse, en støtteerklæring her i anledning af jeres jubilæum, så jeg håber, at en formand eller en kasserer, alt efter hvem der sidder på det ansvar, vi kommer op, og modtage en lille erkendelighed for Roskilde Kommune i anledning af jubilæet. Det bliver der ikke muligt. Velkommen til, og stort tillykke. Og så håber jeg i virkeligheden måske også, at I kunne være med på at udbringe et hurra for Himmel og Hvidløv Boldklub. Og HVG. Undskyld. Jeg har lige været ude og indvige omklædningsrum. Men i hvert fald så vil jeg foreslå et Roskilde Kommunehurra, som er 3 almindelige og 3 hurtige. Så tillykke med de 90 år, og alt muligt held og lykke fremover. Hurra! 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 Mange tak. Han har været med i 70 år siden i boldklubben. Det er jo faktisk en hel del. Og han har altså en hel del historie, som kunne være meget interessant for os at høre om. Så hvis I ellers er klar til det, så beder vi Ove om at komme herop og overtage mikrofonen. Jeg har fået den store ære at fortælle lidt omkring de her 5 år, vi har været igennem. Det startede jo i oktober 25, da jeg først kom til verden i 36, er det først i 42, jeg begyndte i HVI at gå til gymnastik og spille fodbold. Senere håndbold og badminton. Jeg blev startet med gymnastik på 1908-skolen. Det er den, der ligger lige over for den næste skole. Og der spillede vi både håndbold og fodbold og havde gymnastik der på banen, eller på skolen. Nede på banen, som blev etableret også i 25, og den blev placeret nede ved Gadekæret. Jeg ved ikke, om mange der ved, hvor Gadekæret ligger, men det ligger sådan set i forlængelse af den bane, vi havde. Og den var så smal, så dommerne de var lige ved at måtte sige, at den er ikke bred nok. Men det gik alligevel. Vi kom i gang med at spille noget fodbold. Også eller ungdomsfodbold. Vi var i et par hold eller sådan noget i den retning. Og for at placere den helt præcis, så kan jeg sige, at den lå ned mellem købmanden, den gamle købmand med andre ord, som var den vestlige side, og så havde vi klokkeren Mortensen. Han havde den nordlige side, og så havde vi præstegården og præstegårds jordene, og mod, det må blive mod øst, og så mod syd, der havde vi det nuværende Gadevang, og det var Vibeholm og Gadekæret, der skilte. Årsagen til, at jeg husker det godt, det var fordi, at boldene så tit røg over hegnene, og man skulle ind og hente dem i haverne og i Gadekæret.
Det lokale samlingssted var 1908-skolens gymnastiksal og skolekøkkenet, som fungerede som samlingssted til møder og lignende. Salen blev brugt til gymnastik, folkedans, opvisninger med mere. Fodboldbanen var der ved fodboldbanen, der var der 2 skure af asbest, og der var et rum til bad i begge ender af selve omklædningsrummene, som den var delt på midten, og der var koldt vand, og det var jo sikkert mange, der snød sig lidt fra. Og i et andet skur, som også lå der var der så beregnet til rekvisitter, der skulle bruges til kridtning og slåning og lignende ting. Og så kan jeg sige, at vi havde det ret travlt på et tidspunkt, når vi skulle have sportsuge. Fordi vi skulle selv sørge for at få alle tingene frem og så videre. Og da vi havde 2 gode klubber, vi havde meget samarbejde med, Føng og Gunselille, så skiftede vi med fodbold og håndbold ugen igennem. Og om søndagen blev så fejret med finalekampe samt sjovkampe mellem sognerådet og mod andre kandiser i byen. Dommer, det var ofte præsten, pastor Kron. Han var ret ung dengang, og der var han stadigvæk, også da han døde. Han døde, fordi han kun havde fødselsdag hver 4. år. Det var ligeledes legnet op med boder og skydetelt og kejlebane. Det havde vi sådan en, der lå henne langt med hegnet. Og om aftenen så var der gerne afslutte med noget dans. Og hvad sker der? Med dans og fra åbne estrade. HVI fortsatte om vinteren med sit store dilettantarrangement, hvor vi afsluttede på Hotel Roar, der lå lige over for Prinsen. Efter træning hos de medvirkende, så mødtes vores aktive og passive medlemmer op for at se vinterens arbejde på de små brædder. Et resultat af mange hyggelige træningsaftener rundt om hos de deltagende aktører. Jeg husker 2 instruktører, blandt andet André Jensen og Grimstad. Krigen betød, at medlemmer måtte møde som publikum. Så da vi havde HVI mange passive medlemmer, som tyskerne skulle godkende ved, at vi skulle vise vores medlemsbog. Og endvidere betød det, at det for HVI måtte dels dele anlægget med skolen efter krigen. Efter krigen blev anlægget for lille, og da de gamle gårde blev udstykket til parcelhusgrunde og blev eftertragtet område at flytte til. HVI søgte om at få flere baner, og sognerådet havde planlagt, at det kunne ligge mellem Himlev Kirke og det planlagte Himlev-center ved Sognevej. Vi måtte i gang med riverne, og da vi var færdige med banerne, byggede HVI selv klubhuset på Overvej, som nu i dag er klubhus for Partanklubben.
Og det her rivearbejde og hele taget arbejde, det gav gode kræfter. Så danser vi sportsligt med seniorerne. I hvert fald havde en dejlig tid, hvor vi gik fra serie 1 til fra serie 5 til serie 1, sådan var det. Man plejer jo også at sige det omvendt, at det lave først, ikke? Men det var 5 dejlige oprykninger, vi havde der. Landspolitisk ville man nu have færre kommuner, så Himmelev og Vedlev blev lagt sammen med Roskilde og flere andre områder. Men inden bestemte sognerådet, at Præstemarken skulle være et nyt sportscenter. Himmelhavhallen blev bygget. Det husker jeg tydeligt, jeg var nede og kigge på mange gange, med store omklædningsrum, så man mente, at hallens omklædningsfaciliteter kunne deles af det gamle HVI. Løsningen viste sig hurtigt at være en dårlig idé, da fodbold HVB svinede for meget. Der blev der så opstillet 2 pavilloner i stedet, indtil vi fik vores nuværende klubhus, som vi så har udvidet nogle gange. Badminton fik i perioden et nyt, hvad kalder man det? Man kalder det en ny status. Efter at vi i HVI blev i 1970 opdelt i 4 selvstændige foreninger. HVB, det er fodboldklubben. HVI håndbold, det siger sig selv. HVI gymnastik, det siger også sig selv. Og badminton fik deres eget status ved egen hal. Så skal jeg lige have det vand. Ved den seneste kommunesammenlægning har HVB indrettet som breddeklub med en bemærkelsesværdig succes. Det blev skabt en ungdomsafdeling, som ikke mindst er 3 kroner, der er givet blod til. Så medlemstallet blev så stort, at vores piger har sagt farvel til os desværre. Det sidste, jeg vil nævne er FCR, som har så var det sidste, jeg fik lov at være deltager i, sammen med Peter Wilson fra HVB og 2 fra Roskilde Boldklub og 2 fra Svorsø. Vi 6 skulle komme med et oplæg, der så skulle godkendes af de 3 klubber. Vi fra HVB ville lægge mest vægt på en overbygning for ungdomsholdene, da vores senior ikke kunne begå sig, tror jeg i hvert fald, på førsteholdet i sammenslutningen. Forsøget med uholdene har betydet, at FCR i dag er med på landsplan med uhold. Det betyder, at også de talenter, HVB har sendt, giver et afkast for de år, de har været medlem af den lokale forening. Og slutteligt så vil jeg lige nævne Reas, som HVB var med at starte for over 50 år siden. Med turneringskampe, 6-7 årgange, et initiativ, der betyder, at vi ældre drenge får rørt os 2-3 gange om ugen. Reas, og det kan I gå ind og finde på på computeren, og den hedder Reas. Den er nem at finde, og de har en god
introduktion om, hvor mange hold og lignende der er med. 24 klubber, så vidt jeg har talt, er stadig i udvikling. Til gavn for sammenhold her i området, blandt andet med tilslutning og med blandt andet med tilslutning i fester og fællestræning her i Himlev. Her betyder det meget, at vores 2 centrale personer, Kirsten i køkkenet og Knud, baner og bolde med mere, altid er klar. En kæmpe tak til jer begge to. Tak for ordet. Tusind tak til Ove. Det var spændende at høre lidt om de gamle dage. For det er jo igennem mange år, der har været dyrket idræt herude. Vi har fået et par fine gæster, og den første fine gæst, vi skal se heroppe på scenen, han kommer helt fra København. Og det er direktør i DBU, Claus Bretter-Meyer, som har lovet at komme her og give et par ord med på vejen. Velkommen. Jeg ved ikke, hvor meget fint der er over det, og der er jo heller ikke særlig langt fra København, men tak fordi jeg måtte komme. Nu repræsenterer jeg jo DBU og DBU Sjælland, som jo ligger lige her under hjørnet, og det er ikke fordi, jeg gerne vil sige noget til hverken håndbolden eller idrætten, men min spidskompetence, den bor nok primært i fodboldens verden, så han var undskyldt i hvert fald der. Jeg vil gerne starte med at sige stort tillykke med de 90 år. Det er jo sådan, at 90 år i dag, det er jo ingenting. Altså 90, det er de nye 60. Så der er masser af gode år, og jeg har fået lejlighed til at stå hernede og tale med nogle af hvad skal vi sige, ryggraden i fodbolden. Og det er jo fantastisk at se nu om dagen, at fodbold er ikke kun for unge og spændstige. Fodbolden er hele vejen op til der, hvor Ove lige har fortalt om sine erfaringer gennem hele forløbet. Og det oplever vi faktisk på landsplan, at det er sådan, at flere og flere som er 60 plus, spiller fodbold ganske uden problemer. Hvilket selvfølgelig er en kæmpe fordel. Når det så er sagt, så er det en fornøjelse at få lov at komme her i dag. Der er muligvis nogle af jer, der har hørt, men DBU er igennem en forandringsproces, og der har vi lanceret et nyt motto, der hedder en del af noget større. Og når jeg står her i dag, når jeg oplever det, som HVB arbejder med, så er det i den grad en del af noget større. Der er, jeg skal gøre det kort for jer, men det jeg oplever i den rejse, I har fra 1925 og frem til i dag, ja, så er det en fantastisk udvikling. Vi oplever jo, at I med mere end 1000 medlemmer, som jo spiller på alt fra ungdomshold over seniorhold og til de veteranhold, der er et helt centralt element. Og det er jo den ene ting. Og den anden centrale ting, det er alle de frivillige, som lægger ufattelig mange timer i dagligdagen. Jeg har selv været formand, ikke for en fodboldklub, men for en basketklub. Og det lyder meget fint, at man sidder i bestyrelsen. Men man skal jo altid huske på, at der skal både stilles stole op, og der skal også smøres nogle sandwich, og der skal sælges kaffe, og der skal hentes bolde, og der skal males, og der skal. Og så skal der jo også kradses kontingenter ind, som ikke altid er en særlig behagelig opgave, vil jeg sige. Så med udgangspunkt i det, så er der ikke nogen tvivl om, at frivilligheden, og den frivillighed, som også ligger i den sammensætning, I har her, og i HVB, den er helt central. Vi kan ikke uden frivilligheden. Tallene viser faktisk, at Fodbold Danmark i øjeblikket har over 100.000 frivillige, hvilket igen bare afspejler, at det er en del af noget større. Det er vigtigheden af det, der foregår der. Den anden ting, som jeg gerne vil fremhæve, det er jo, at noget af det, der skal udvikle den organiserede idræt i dag, det er udviklingstiltag. Det er at gøre noget anderledes. Og vi ved jo alle sammen, hvordan internettet har forandret tingene, hvordan nogle af vores unge, måske ikke alle, men mange, lever deres liv gennem denne her, og muligvis også computeren. Og en af de ting, som er utrolig vigtigt i foreningslivet, både i håndbold, i fodbold, i idræt generelt, det er, at vi lærer de unge, at vi skal agere sammen. Som arbejdsgiver hjælper det ikke noget, at vi modtager unge, som kommer og siger, se mig, hør mig, det er kun mig, det drejer sig om. Vi er nødt til at sikre, at vi udvikler nogle unge, som kan fællesskabet, som kan kompromiset, og som kan gå ind og bidrage helt centralt. Og der vil jeg gerne have lov at fremhæve det her e-sports
arrangement, som HVB har taget til sig. Altså det at tage unge ned, som spiller FIFA, som sådan er et elektronisk fodboldspil, og som ikke nødvendigvis alle sammen er nogen, der har været ude at spille på banen. Men det at bringe dem ned i klubben, interessere sig for det, det er faktisk det er noget nyt, det er noget anderledes. Og jeg kommer lige, som jeg har fortalt formanden i HVB om, at jeg kommer lige fra Jylland af, og jeg har oplevet mange af de jyske klubber, der har svært ved at tiltrække unge. Både fastholde og tiltrække dem. Og der har jeg været så fræk og fortælle lidt om jeres initiativ. Og det skaber en utrolig interesse. Altså det, at man tager modet til sig og laver lidt om i sine klublokaler, at man indretter sig, trækker de unge med derned, spiller spillet elektronisk godt nok, og så lokker dem med ud på banen. Det er altså hvis man kan lokke dem, ikke? Men det kan jeg forstå, det kan de. Og det er der en enorm værdi i. Og det er rigtig, rigtig vigtigt for os alle sammen. Så som udgangspunkt i det, så vil jeg sige, at jeg har utrolig stor taknemmelighed til alle de frivillige, der er i gang. Det er det, der holder tingene i gang. Uden de frivillige, og det kan jeg fortælle jer, frivillighed er ikke naturligt givet. Hvis man rejser til lande sydpå i Europa, jamen så forventer alle at få penge for det. Og tænk, hvis vi generelt, alle idrætsforeningerne, skulle lønne alle de frivillige, det kunne slet ikke så gøre. Så ydmygt vil jeg sige stor tak til den frivillighed, der er. Stor tak til den udviklingsvilje, jeg synes, at HVB udviser i forbindelse med at kombinere ting, som vi ikke nødvendigvis gjorde for mange år siden, dengang at internettet ikke var opfundet, og dengang at FIFA-spillet heller ikke eksisterede. Så med det som udgangspunkt, så vil jeg sige tusind tak for jeres indsats. Der er slet ikke nogen tvivl om, at I er en del af noget større, og det er helt centralt. Så som jeg startede med at sige, 90 det er de nye 60, så der er masser af år endnu. Held og lykke med det. Ha' en rigtig god dag. Den næste taler, det er også en fin gæst. Vi kender ham nok. Mange kender ham i hvert fald her fra byen alligevel, og det er Frank Vare Jacobsen. Nu skal jeg lige læse, fordi han kommer jo fra noget, der er så svært at finde ud af at sige, så han er formand for Team Gym, men det er under Gym Danmark. Værsgo, Frank. Jamen, tusind tak. Jeg hedder Frank Jacobsen og kommer fra Gym Danmark, som det hedder. Gym Danmark er det gamle Danmarks Gymnastikforbund, som man har forfinet og lagt ind i et nyt navn. Inde i Gym Danmark, der har man alle vores konkurrencegymnastikarter. Så det, jeg kommer til at snakke en lille smule om i dag, det kommer til at være gymnastik. Og så må jeg jo så have mig undskyldt omkring de andre sportsgrene, som det her jo et sted også er. Den del af gymnastikken, som jeg kommer fra, det er den nye, hypede gymnastikart, der hedder Team Gym. Og det er jo en del af gymnastikken, som man har taget til sig her i HVG. Først vil jeg selvfølgelig gerne sige tak til lykke til jer alle sammen for det her kæmpe jubilæum, som det her er, eller jeres fødselsdag. Det er stort, når man når hertil med en forening og bliver 90 år. Jeg har fulgt en lille smule med i HVG's gymnastikliv, og det har jeg faktisk, fordi at da man startede Team Gym op her i foreningen, der var jeg faktisk selv så heldig, så jeg fik lov til at gøre det. Det var Jack Mecklenborg, som var forgangsmanden for denne her gymnastik i klubben, og på daværende tidspunkt manglede jeg stadig at træne nogle piger. Så Jack og jeg, vi har faktisk trænet rigtig, rigtig mange timer sammen over i 3 kroner-hallen. Jeg var den sådan lidt mere erfarne træner dengang og havde mange år på banen, så Jack han var vist temmelig tilfreds med, at han kunne læne sig en lille smule op af en, der havde lidt mere erfaring. Jeg var der kun et års tid, så rejste jeg tilbage til Gastrup med mine piger, og så har jeg været træner dernede i rigtig mange år. Sidenhen har Jack og jeg jo brugt umådeligt mange timer i telefonen, hvor vi har sparet omkring, hvordan gør vi med en holdomgang, og hvad er det for en springkombination, som lige giver mening i det her. Sidenhen, så kan man sige, så er Team Gym, det er jo den gymnastikart, som spreder sig hastigst. Når nu en forening som Himmelev Vedelev, de vælger at kaste sig over sådan en gymnastikart, så vidner det jo et eller andet sted om noget mod. Det er moden til at følge med i den tid, der er. 55% af alle de gymnaster, som dyrker gymnastik på et konkurrenceplan i dag, de dyrker det faktisk inden for Team Gym. Så det vil sige, at når resten af gymnastikarterne under Danmarks Gymnastikforbund, de slår sig sammen, så er de faktisk mindre end Team Gym er. Det er ikke noget, man bare bliver af sig selv. Det kræver, at der er en masse små foreninger, som går i gang med det her, og det har man utrolig meget brug for.
Her i vores lille kommune, som ikke er så lille endda, der er faktisk ikke særlig mange af byerne rundt omkring Roskilde, i Roskilde Kommune, som har taget det her til sig. Jylling er lige startet op. Gastrup, hvor jeg jo så selv slår mine folder, de bruger rigtig meget energi på Team Gym. Og det, som der er en lille smule sjovt i det, det er jo faktisk, at det skaber jo lidt konkurrence imellem byerne. Så det gør jo faktisk, at dem, som står nede i Gastrup og faktisk har en forening, som ikke laver andet end Team Gym, de står også og kigger op på Himmelev og siger, ups, vi skal også lige konkurrere mod dem her i weekenden. Og Gastrup har op til flere gange måttet sande, at det har været Himmelev, som har trukket det længste strå i den her kamp. Så det er jo dejligt. Det giver en ny nerve, og det gør det super fedt at være en del af den her gymnastik. Det, som skaber sådan en forening, som det her er, det som skaber den her gymnastikkultur, det er jo os alle sammen. Det er jo, at man bidrager til en forening og en foreningskultur på det niveau, som man synes, man vil byde ind med. Det er de passionerede trænere, det er forældrene, der står og bærer kagen og er med til træning. Det er alle de andre mennesker, som er med til at få bestilt dragterne, få skaffet en sponsor og de ting. Det er noget, man skal værne om, og det siger sig selv, at når man er blevet 90 år gammel, når man er så mange medlemmer, som man er her i HVG, så er det en ting, man værner om, og det er utrolig vigtigt. Det var faktisk det, som i sin tid der skabte vores foreninger. Det var faktisk det, at der var nogle mennesker, som mødtes og gerne ville mødes på en lidt mere struktureret måde, for at dyrke noget træning, for at dyrke noget gymnastik, eller noget fodbold, eller noget badminton for det sags skyld. Og det er faktisk den kultur, som man viderefører i foreningerne i dag, og det skal man huske at minde sig selv om en gang imellem, hvor vigtigt det er, at vi hjælper hinanden og byder ind i vores foreninger med det, som vi nu engang kan byde ind med. Med det vil jeg bare sige rigtig mange gange tillykke med fødselsdagen, og rigtig god dag. Ja, tusind tak til Frank. Nu er der gået næsten en time med taler, og nu er der lige en tilbage, og det er sådan set mig. Men jeg skifter lige kasket nu, så nu er jeg formand for Roskilde Idrætsunion, og taler egentlig til de 3 foreninger. Og så lige til slut, så skifter jeg kasket en gang til. Men det hører vi jo. Men for Roskilde Idrætsunion, så vil vi selvfølgelig gerne ønske de 3 foreninger rigtig stort tillykke. I er jo nogle markante klubber, som vi kender her fra Roskilde. Og os, der har med at gøre i dagligdagen, vi ved jo, hvor mange ustyrligt mange timer I bruger på jeres foreningsliv. I er jo også nogle rigtig store klubber. Vi skal lige have lidt tal på banen, bare for en god skyld. Noget har stået i avisen, men i HVB, så er der cirka 1000 medlemmer. HVG, så er der cirka 900 medlemmer. Og HVI er der cirka 200 medlemmer. Ikke? Så det er jo flere tusind mennesker, hvis man ser sådan på det, som er engageret i idrætslivet herude. Men bag det er der også en masse frivillige mennesker, som bruger ustyrligt mange kræfter på det, og det er jo så jer, der egentlig også står her i dag. Der ser vi også nogle medlemmer. Jeg synes, der er nogle ting, vi skal være meget opmærksom på. Og det, Joy har været lidt inde på det, Claus har også nævnt lidt, og Frank har også nævnt lidt om det, men det er jo det her med foreningslivet. Jeg synes, at det er ufatteligt flot, vi har de her 90 år gange 3, hvor der har været en forening, der har gjort noget for nogle mennesker. Fordi vi ser jo nu pludselig, det selvorganiserede, det bliver sådan, det skyder op mange steder. Vi ser også, det får fokus, også i kommunalpolitik. Og det synes jeg er lidt synd. Jeg synes, det er lidt synd, at vi ikke har lidt større fokus på foreningslivet, fordi vi har noget, der hedder det forpligtende fællesskab der. Og det er jo det, som I 3 klubber kan, og det kan alle andre klubber selvfølgelig også. Vi 3 herude er i hvert fald gode til det forpligtende fællesskab. Og hvad er det, der er forpligtende? Jo, det er jo forpligtende, at man går sammen og laver nogle rammer for sine medlemmer. Men det er også forpligtende for medlemmerne at være en del af en større enhed. Stik noget større for eksempel, ikke? Man er en del af et hold. Der er nogen, der venter på en, og der er nogen, der regner med, at man kommer. Det giver både identitet, og det giver også social tryghed. Og det synes jeg er utrolig vigtigt, at det er det, foreningslivet kan, og det kan det selvorganiserede ikke. Nå, det var sådan lidt politik. Nu vil jeg egentlig bare sige tillykke til jer alle sammen igen. Og så vil jeg på vegne af de 3 formænd, nu rører kasketten så lige rundt igen. Det vil jeg godt sige tusind tak til alle dem, der har holdt taler, til alle dem, der er kommet og har haft gaver med, og tusind tak til de sponsorer, som gør dagligdagen lettere ude i de foreninger, som vi har med at gøre her, og som er med til at gøre den her event mulig. Så tak for det, og det var vist egentlig slut for det sådan officielle. Skal vi ikke lige klappe alle foreningerne?
være